møblet. Den. Man nyder det, indtil morgenmaden er klar. Den flittige i gang. Den gamle kone, der nærmer sig 64 støbetaler. Godt hold, Peter. Det er ikke særligt. Jamen, jeg skulle lige se lidt støv ud. Der skal noget på filmen, jo. Så går vi op ad langs skellet ind til frisøren og om bagved. Og her kommer Nisses grund til at starte i hjørnet. Så kommer grænsen til at gå hen over og langs med højderyggen. Jamen det var for lige for at høre vide, hvor... Ja. Skulle lige vende til den tanke med telefonen i sommerhuset. Jeg skal lige have den her enormt flotte udsigt, uden at falde ned ad trappen her. Nej, den kunne vi ikke finde. Naturligvis også så foregår herinde. Hvor er Bastian? Kom til mor. Fars bil. Sommerhuset ja, altså, og snakken går. Jamen det er jo alt sammen noget, man kan se. Det er så Peter, han vil så gerne med i dag. Jeg retter. Og så er der den fine udsigt over Limfjorden. Det er som sportsjournalisten, de siger, her ser vi så en bold. Nu sparker han. Fint, varmt, cirka 24 grader. Og her sidder Dieter, og vi tager lige lidt ned på hans skjorte. Den er ikke helt ren. Nej. Han er jo arbejdsmand på tiden. Og vi går videre. Og nu sidder Hanne her. Ja. Og så tager vi lige et hjørne af huset. Der er nogen, der går i bad dernede i dag. Jeg zoomer ned. Der går en lille fyr der i strandkanten og morer sig. Ja. Kan du godt trække den lidt nærmere nu så? Ja, Hans. Kan jeg kun komme til vejen sådan 50 centimeter afstand fra alle resterne? Det skal du fortsætte. Så får vi en plads af den her trærens. Hvem er det? Nej, men vi skal bare tage det sidste. Altså, nu har jeg gjort det. Det der træhals, det plejer det så. Ja, men det er ikke et problem. Det er ude i omheder. Ja, fordi jeg er færdig meget rundt. Ja. Og så bliver vi skidt af. Og så er der nogle store. Det er unge ejer. Ja, Dieter, jeg er ved at tage nogle billeder her, så man kan se, hvor mange år, så siger man, nå, det var dengang, før der kom Altaskif og trappe op. Og Bastian. Og Bastian også med. Ja. Tusind til et billede af gamle garageporten. Ja, det skal vi selvfølgelig have med. Nå, lad os nu bare gå lidt rundt. Ja, er du sød. Og hen til far. Ja. God hund. Det er jo uværdigt for et dyr. Nej.
jakkefuld. Ja, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, men kommer det af igen. Ja, han synes da, at det var sjovt. Ja.